Hej og velkommen til dagens adventskalender. Det er jo blevet 4. advent, så hvis vi lige kan få startet med at tænde adventskransen, så vil det være fremragende. Jeg har i dag taget Julius og Gustav med her, fordi det er jo måske holdets største smagsmager, at vi ligesom skal have i gang her, når vi nærmer os julen. Ja, det går jo ikke så godt det der. Så, yes, den er der. Så var vi der. Så er vi også i gang. Julie, måske vil du åbne gave? Ja, selvfølgelig. Det vil være fremragende. Det er jo lidt en ambivalent følelse at åbne 4. dag i en adventskalender, fordi det er jo formentlig den bedste gave, men man er også ved at være færdig, ikke? Man kan sige, at man kan jo altid bruge sådan en her. Ja, det er lækkert. Altså, det er jo altid lækkert at have i sin ja, en god termokan. Ja, eller ud og gå en god tur eller sådan noget her i de kolde grader. Jeg ved i hvert fald, at min familie, vi er glade for at gå tur her juleaften. Så der er det altid lækkert lige at have en god termokan med noget kaffe eller te eller gløgg, for den skal lige. Ja, det er en god idé. Ja. Nå. Og skal vi måske starte ud med et lille spørgsmål her. Hvad har I af gode juleønsker i år? Jeg er jo rigtig glad for julemad generelt, så for mig så gør maden alt for jul for mig. Altså, så længe der er god julemad, så er der sgu lige meget med julegaverne. Nå, okay, du er blevet gammel, hva'? Ja, jeg er fucking gammel. Jeg har ikke fået anskaffet mig FIFA 23 nu faktisk. Det er også flot. Du har set på den. Ja, det kan godt være, at jeg skulle ønske mig det julegaver, så så har jeg fået grindet i juleferien. Ja, så er du jo god tid til det nu, der, når vi har en lille pause for håndbold. Ja. Så er der ikke nogen af jer, der lige tænker, at I skal have sådan en Nordsjælland termokande i jul? Jamen, jeg har faktisk en Nordsjælland termokande for mig. Nå ja, dem fik vi jo. Ja. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Så er det jo måske... Men ellers den har stået højt på ønskelsen. Ja, det tænker jeg også. Lige ind på webshoppen og få fat i sådan en termokande. Det er altså godt. Hvor mange lækre ting, man kan få der. Ja, helt sindssygt. Helt vildt. Vi har også fået vist nogle af dem frem her, og der er nogen, der har en dem med en trøje og sådan noget. Det er jo meget fedt, vil jeg sige. Men dagens konkurrence, det er en lille tegn og gæt, som jeg glæder mig meget til at se, hvordan I to julepoller i. Det bliver fandme sjovt. Så det er en kreativ mastermind, hvis jeg selv skulle sige det. Ja, det får vi jo fortalt på spil. Yes. Jeg har hentet den der tavle ind til jer, dreng, som vi skal have sjov med. Så jeg tænker, Gulle, hvis du starter. Jamen, jeg vil meget gerne. Vi andre lige nok lidt tilbage og nyde showet. Glæder mig til det her. Ja, det er jeg virkelig også til frem til. Det må være, er det ude i noget julehjerte? Altså ja. Fortsæt! Ja, så god, altså. Godt til at tegne med grønne her. Ja, det har du brug for. Nej, det er godt gæt. Det er bare stærkt. Det er bare store egenskaber, Ulle. Ja, så er det jo min tur. Det er perfekt hjerte, det der. Sæt dig over på din plads igen, så begynder jeg. Ja, vi kan bare få noget bag i her. Det var en over lidt sværere, Gustav. Så der skal du lige have en tunge lige i munden. Der er selvfølgelig ikke nogen den farve, jeg skal bruge. Okay, prøv at... Fuck, den er god. Det har aldrig den her gulde, det er jo simpelthen... Ja, men vi kan se, om der kommer noget her. Kæft, det er genialt, det var fedt. Ej, men havde du billedet på en stipulation tilfældigvis? Ej, det havde jeg tilfældigvis ikke. Jeg tror, jeg har et forkert valg, så har du ikke haft det. For det er sgu nok højt niveau, du ligger for det. Ja, det er ret stort, du kører der. Ret stort, du kører der. Ja, det er et bestemt program, du skulle tænke over, ikke? Som tegn læsen så, måske. Jamen, jeg har det. Ja. Okay, det har jeg. Så tror jeg næsten heller ikke, den bliver mere åbenlyst. Du er Rudolf. Det er fucking rigtigt. Ej, det er fremragende. Det er fandme svært at komme uden op. Man kan sige, hvis nu lige gør sådan her, så ligner det nok mere julebord, der er blevet tegnet. Men man skal jo lægge mærke til detaljerne. Ja, det er jo vigtigt, at du kan sige. Det er nok heller. Stærkt. Ja. Nå, flot udlæg fra begge to, må man bare sige. Ja. Klasse. Er det din ønskeliste?
Ja. Fuck, jeg er varm! Skal vi ikke bare lige få tegnet færdigt, for lige at se, om der er noget andet fedt? Hvad, jeg vil gerne lide, hvad er ting, jeg putte på den her ønske? Det er jo et fedt ønske. Det er også øverst på min, vil jeg bare sige. Ja, okay, fair. Det må jeg ikke lade, jeg skulle... Så skal man jo gætte, det er jo... Så kan man jo passe med sådan noget billetter, eller trøje, eller et eller andet i siden af. Det vil jo også være flot. Okay, den sidste her, ikke? Den her. Det var ikke vildt. Bare tegne. Jeg skal se herinde. Okay, så... Vi tager den. Dig, bye, bye, bye. Okay. Er du klar? Yes. Alt først, men det er stress, man kan flytte lidt over. Altså, skal man se bort fra det der umiddelige... Ja, se bort fra det. Ja, den første vej, ja. Altså, det er en menneskekrop, ikke? Ah, jeg synes, det er flot. Jeg synes, det er lige meget godt. Det må jeg bare sige. Det er formet af hals og skuder. Er det så stærk? Okay, jeg tror... Vi er lige så færdigt. Fuck af. Altså, vi vil gerne se tegningen til slut her. Ja, fuldstændig. Altså, jeg vil bare se, hvad du står og kigger på. Det er en sjov opgave, du kommer på, ikke? Det er en flot mand, du skal tegne. Ja, det er det. Man kan jo da ikke tegne til det meste værk. Det var sådan det. Jeg synes, du gør et flot forsøg, du skal slå mig i. Se om vi hjemme i stuerne også kan gætte, hvad det er, jeg tegner. Ja, det er jo det store spørgsmål. Det er... Altså, det er en spændende tegning. Jeg tror, det er godt, du ikke valgte billedkunst, jeg kom frem til. Men jeg synes, det er, du gør et godt forsøg. Tak. Jeg føler, den er ved at være. Nej, altså, jeg kan godt lige tage en bukse, men bare lige for at gøre den lige ud. Det er lidt rustik. Jeg synes, det er... Det er i hvert fald en trompet, men det må man bare sige. Du skal tænke på, det her det er kunst. Det er kunst, det her. Ja, jeg kunne ikke gøre det der selv. Det er stærkt. Jamen, jeg gætter på Andreas Jakob Busk Dysseholm. I.M. I juleskritter. Ja, det er simpelthen godt. Det er sikkert godt. Okay, okay, det er flot. Du skulle ikke tegne dysse, eller? Nej, det er ikke godt. Jeg skulle tegne dysse med en juleskritter. Okay, det er godt. Du rammer ham faktisk lige i røven. Det er virkelig godt gæt. Og en flot tegning. Jeg ved ikke lige, hvad det her det er. Jeg har alligevel ikke... Nej, men det er fordi, jeg ikke har... Hvis jeg lige ser noget så ud her, så skal I være velkommen til at sige til. Men... Jeg gik i gang med at tage armene, før jeg begyndte at tegne halsen. Det var selvfølgelig et lille sidespor, man kom på der. Jamen, det er i hvert fald fremragende. Det skal du bare have. Så faktisk perfekt konkurrence. Det hele bliver gættet. Flotte, flotte tegninger. Så hvis nu vi måske lige skal runde lidt af her, så kan vi slutte med lige at fortælle, hvad I skal lave i juleferien. Ja, jeg har ikke de store planer, altså jeg skal bare være hjemme. Stå bag med venner og familie. Grind lidt FIFA. Formentlig og forhåbentlig spille lidt FIFA. Ja, træne. Hvad er bedst muligt forberedt til? Ja, jeg tror egentlig også meget det her med, at vi bliver bedst muligt klar til efter julefrausen, og vi står så skarpt som muligt til, at vi kan få så mange point hjem her i den sidste halvdel år. Ja, og så få spist noget god julemad. Ja, selvfølgelig. Det kommer man jo ikke udenom. Altså. Når det er vigtigere end julegaverne, så bliver man også nødt til at få nyt, at man ligesom har muligheden for det. Ja, det vil jeg også sige. Ja. Det er jo også klart noget vigtigt. Ja. Nå, men i hvert fald tak fordi I var med, og tak fordi I har set med derude. Og god jul og godt nytår. Ja. Og ja, vi glæder os til at se jer i hallerne til næste år, og håber I vil komme og støtte. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul.